De Frie Danske var et illegalt blad, som udkom månedligt i København. Det blev oprettet af modstandsgruppen Vædderen og nåede ud til 20.000 mennesker. Det blev for første gang udgivet i 1941 og sidst i 1945. Bladet blev skabt som en reaktion på den tyske besættelse af Danmark. De Frie Danske blev distribueret per post med et eksemplar per kuvert til medlemmer af soldaterforeninger, samtlige skoler, seminarier, læger, lærere, præster og sagførere og Dansk Arbejdsmandsforbunds afdelingskontorer over hele landet. Desuden blev bladet via Sverige sendt til danske repræsentationer i allierede lande. Alene i arbejdet med forsendelsen af bladet deltog 20-30 mennesker. Der blev udsendt 4 farvetryk, og det første eksemplar af bladet blev altid sendt til kongen. Under besættelsen var den danske presse underlagt censur. Før den 29. august 1943 var det de danske myndigheder, der foretog censuren, hvor det efter denne dato var den tyske besættelsesmagt. I perioden fra Danmarks besættelse i april 1940 til efteråret 1941 var den illegale presses virksomhed ikke af stort omfang. Der var næsten ingen modstand, og befolkningen fulgte regeringens samarbejdspolitik, og pressen var ikke underlagt streng censur. På dette tidspunkt var nødvendigheden for en illegal presse ikke stor, da man kunne følge krigens gang igennem svenske aviser og gennem radioen fra BBC's udsendelser. Fra efteråret 1941 til efteråret 1942 forandres denne politiske situation. Tyskernes angreb det kommunistiske Sovjetunionen den 22. i 6. 1941, og dette fik betydning også for Danmark, i det den danske regering efterfølgende indførte forbud mod Danmarks Kommunistiske Parti. Det nu illegale parti begyndte at udbrede dets synspunkter via det illegale blad, Politiske Mandsbreve, som senere blev til Land og Folk. Fra slutningen af 1941 begyndte andre grupper også at sende illegale blade ud, og flere blade udviklede sig til landsdækkende udgivelser, f.eks. De Frie Danske. Fra 1941 udkom der flere borgerlige illegale blade som en slags modvægt til de kommunistiske blade. Indholdet i de illegale blade varierede. Den illegale presse var fra 1941 optaget af at kritisere den politik, som samarbejdsregeringen indførte i forhold til tyskerne. De illegale blade var forsigtige i deres grundlæggende kritik af samarbejdspolitikken, men bladene kritiserede blandt andet danske indrømmelser og tyske løftebrud. Først fra 1942 til 43 begyndte de illegale blade at tale for sabotage. Her var det både de borgerlige samt de kommunistiske blade, som gav udtryk for opbakning til sabotageaktioner. De illegale blade kom fra dette tidspunkt til at stå som en modvægt til den legale presse og regeringens antisabotagekampagne. Fra augustoprøret i 1943 steg antallet af illegale blade kraftigt. Nogle blade havde store oplag, f.eks. Frit Danmark var i starten på 5.000 eksempler, men steg til 145.000 eksemplarer i besættelsestiden sidste måneder. I 1944-45 var der over 250 forskellige illegale blade i Danmark. I 1941 havde der ikke engang været 20 blade. I hele besættelsestiden fra 1940 til 1945 fandtes der ca. 550 forskellige og selvstændige blade. Der blev produceret mange forskellige typer af illegale blade. Nogle var meget professionelt sat op, men det galt ikke alle blade. Der findes også et eksempel på et illegalt blad, som blev lavet af gymnasieelever, hvor man brugte toiletpapir til at skrive det på. I året 1944 var totaloplægget lige under 11 millioner eksemplarer, men fra januar 1945 til april 1945 var oplaget på 10 millioner eksemplarer for kun 4 måneder. Det er blevet anslået, at der under hele besættelsen udkom 26 millioner eksemplarer af illegale blade. Udgivelseshyppigheden varierede. Nogle blade udkom en gang om måneden, andre hver 14. dag, mens der også var blade, som udkom hver dag, særlig nær befrielsen. De illegale blade blev finansieret på en særlig måde. Det var ikke muligt at abonnere på et illegalt blad, eftersom de var ulovlige, og tysk og dansk politi forsøgte at standse dem. Blade med politiske rødder lavede indsamlinger hos partimedlemmer og sympatisører. Man kunne også rejse midler ved f.eks. at sælge illegale bøger med fortjeneste.
De blade, som ingen politisk tilknytning havde, blev hindret i udgivelse på grund af manglen på penge, og disse måtte indsamle midler fra private bidrag. Det er blevet skønnet, at omkostningerne ved produktion og distribution af et enkelt illegalt blad var gennemsnitligt på 25 øre. Til sammenligning kostede en legal avis ca. 17 øre i 1945. De fleste illegale blade blev skrevet på maskine og herefter mangfoldiggjort via duplikering, men der fandtes også illegale trykkerier. Bladene blev distribueret på forskellige måder. Nogle blev sendt med posten til udvalgte modtagere, hvor man benyttede sig af en fiktiv afsender. En anden måde var at omdele bladene fra husstand til husstand. Man brugte også at lægge bladene i en bunke, eksempelvis på arbejdspladser. 2. verdenskrig påvirkede hele verden og var derfor en stor inspiration for mange digtere og forfattere. For eksempel Morten Nielsen. Morten Nielsen var en dansk modstandsmand og digter. Han begyndte sit modstandsarbejde som 20-årig i 1942. I begyndelsen hjalp han med at skrive, trykke og udgive det illegale magasin Frihedsstøtten, som efter mange andre fulgte trop ændrede navn til Dansk Månedspost. Morten frygtede, at han ville blive slået ihjel af tyske tropper, inden han nåede at udgive sin eneste digtsamling, Krigere uden våben. Så i stedet for at bruge tid på at forberede sine digte, udgav han samlingen i 1943. Udover arbejdet med de illegale magasiner, engagerede han sig i at udtænke flugtruter til Sverige. I 1944 blev han inddraget i det direkte arbejde omkring flygtningen, da han skulle medvirke til selve transporten og bidrage til, at det forløb uforstyrret og selvfølgelig uden de tyske besætteres viden. Den 29. august 1944 fik han at vide, at han skulle møde på et kontor for at blive instrueret i brugen af et håndvåben. På dette kontor fandt man ham et par timer senere død af et skud i brystet. Den officielle forklaring var, at hans død skyldtes et vådeskud. Om han blev likvideret eller det var selvmord, vides ikke. Men Danmark var en lovende ung forfatter fattigere. Morten Nielsen blev efter sin død et stolt symbol på at være ung under krigen og hyldet for sin modstand. Det mørkner i vort år. En høstlig himmel stråler tændt. Men nogen faldt omkuld nu, imod den grå cement. De skød en flok af os. De greb om livets yngste år. Og det er deres smerte, som følger os, hvorhen vi går. Vi hader disse år. Vi hader disse hadets år. Pistolskud i en opgang og død i mørke sorg. Men vi har lært at kæmpe, for vi har lært at dø og slås. Og dem vi nu har mistet, skal vinde sejren gennem os. I mange af Morten Nielsens digte er 2. verdenskrig og besættelsen at spore. Men der er særligt et, hvor krigen skildres kold som den var, nemlig Høstdigt fra samlingen Efterladte digte, som blev udgivet efter forfatterens død. I digtet optræder vi som det danske folk, og de som værende de tyske besættere. Digtet beskriver de forhadte år under tysk besættelse, og hvordan de unge danske modstandsmænd falder i kampen mod tyskerne. Folkets følelse af stolthed og sammenhold optræder stærkt i digtet, og specielt i de sidste linjer om en dansk sejr gennem folket for de døde. Der er ikke inddraget tanker om hjælp fra andet steds end dansk, og taget i betragtning af, at Nielsen aldrig nåede at opleve befrielsen den 4. maj, ligger essensen i digtet primært i håbet og troen på en dansk sejr, der gerne skulle komme indefra gennem de folk, der gjorde modstand med overmagten. Kompositorisk set er digtet opdelt i 3 dele. Første fase af digtet skrives der følgende. Det mørkner i vort år. En høstlig himmel stråler tændt. Men nogen faldt omkuld nu imod den grå cement. Der skiftes jævnligt mellem et reelt og et billedligt plan, og her inddrager forfatteren også et lyrisk dilemma, altså at den idylliske midsommerhimmel stråler om kap med danskerne, der på det tidspunkt døde omkring ham. Måske endda hans kammerater. Høstsæsonen burde være en lykkelig tid, men her er det underforstået, at der er noget andet end korn, der høstes. Derefter dykkes der ned i den brutale virkelighedsvold i digtet, med linjer som de greb om livets yngste år, og det er deres smerte, som følger os, hvorhen vi går. Og vi hader disse år, vi hader disse hadets år, pistolskud i opgang og død i mørke sorg.
Meningen er, at de unge og deres efterladte, der rammes hårdest af krigen, og han inddrager desuden personlige oplevelser eller fortællinger fra hans omgangskreds. Der fortsættes så hen mod digtets afrunding, hvor selve meningen med tabet af de mange danskere kommer til udtryk.